Det her, det er sygt. Det er fuldstændig vanvittigt sindssygt. Jamen, det her, det grænser fuldstændig til ekstremerne, som ham fra min klasse, han vil sige det. Jamen, det her, det er mere vanvittigt, end hvis man nu sagde, at dronning Margrethe, hun godt kunne løbe fra Danmark til Spanien på under en time. Så sindssygt er det. Ja, altså, jeg skal mødes med Jonas fra Casio, og først så siger han ligesom, at jeg skal gå et sted hen, for ligesom at blive samlet op i hans lækre slæde af et svin af en bil at være. Og derefter siger han så, at jeg skal gå et andet sted hen. Jamen, jeg går og tæsker rundt her i sommervarmen i 35 graders varme. Det kan han eddermame ikke være bekendt. Jeg koger. Det er derfor, det her det er så sindssygt. Jamen, jeg bliver simpelthen så snart så sur. Åh, ham fra min klasse. Det bliver simpelthen nødt til lige at komme ud med. Det er jo fuldstændig vanvittigt at sende mig rundt som en eller anden majtasker, der bare drøner afsted og spjætter rundt. Men ved du hvad? Hej og velkommen til dagens vlog. Det har jeg fuldstændig glemt at sige. I dag der skal jeg mødes med Jonas Sørensen, som I jo lige har hørt. Og også selveste Jonas Drøjer. Så det er simpelthen tre Jonas'er på tur. Det bliver jo vanvittigt. Lige om lidt, så kommer Jones kørende i hans lækre slæde. Og skal vi ellers bare ned og møde Drøjer et hemmeligt sted her i Danmark. Fordi det siges, at han har en kæmpe stor swimmingpool. Så det bliver bare lækkert. Så tror jeg, vi skal spise lidt lækker pizza og få optaget noget. Og jeg har lidt en idé om, at jeg vil prøve at prank Jonas og Jonas med noget vodka halløj. Med noget chili vodka, han nemlig taget med. Og der kommer han, og han kører eddermame stærk hen over det humble. Jamen, prøv en gang lige at se der. Han spænder afsted, som om han tror, han er en eller anden majetasker. Det er jo vanvittigt, det der. Det er vanvittigt. Det der, det... Ej, han kører, jeg ved ikke. Jeg ved ikke, hvad det ligner. Det er jo sygt. Det er sygt, hvad er sygt? Det er jo... i chok, da jeg så det er jo vanvittigt, at du sender mig rundt. Nej, men det er jo vanvittigt. Så starter du med at sige, at jeg skal gå op til brosen, og nu skal jeg så mødes et helt andet sted. Det er jo sindssygt. Sygt. Lad os hellere komme afsted. Jamen, så sidder vi her i bilen, og det er sygt. Det er vanvittigt sygt, fordi Jones han kan ikke rigtig finde vej ned til Drøjer. Og så har han taget sådan to spasservandpistoler med her, hvor der er sådan to skyder i hvert eller sådan. Og hvad er det, der sker, Pallo? Hvad er det, der sker? Der skal sodavand i. Han skal ja, der skal sodavand i. Så kan vi bare bælge sodavand, så måske skal der også noget andet i, men... Ah, det gider vi ikke snakke om lige nu. Det, du ved slet ikke, hvad det er, Jones, så du skal bare tige stille. Jeg kan ikke huske, hvad jeg nævnte det liv, eller hvad vi skal have. Det, det er sygt, det her. Ah, vi sidder stadig her i bilen. Vi kan ikke finde det. Prøv engang at se, vi er kommet lidt ud på Lars Tønskys marker. Der kommer en løve løbende ud og tager os med. En kæmpe løve. Og Jones, du har et lille problem, fordi Jones har været ude og bade de sidste to dage. Jeg er ude og solrykken fuldstændig de sidste to dage, så jeg kan fuldstændig glemme solcreme, fordi det er sådan noget kids-solcreme. Det er bare sådan en babycreme, faktisk. Det er fuldstændig sådan en babycreme, jeg på ryggen. Og så var jeg sådan lidt folk for satan. Og så lå jeg bare med at tage det på. Så lå jeg bare fuldstændig tyllebær ud over hele ryggen. Fuldstændig rød som sådan en tyllebær. Så det er faktisk sige, at det er det samme som, hvis man lægger 1 kilo tyllebær oven på din ryg, og så begynder jeg bare at stå og stampe oven på det. Det bare... stramper dig fuldstændig i ryggen, så bliver helt fuldstændig kvæstet, det smadrer. Jamen nu er vi endelig ankommet, og vi har fanget Drøjer her. Han er eddermame bare en flot fyr. Og han er i gang med at vaske op, så det er han rimelig god til. Hvor lang tid har vi siddet du sidst og vaske op? Det er sådan 4 år siden, der havde vi faktisk i Kattegård hjemme hos min Mutti. Det er lidt sygt. Så skal man vaske op. Men Jones, jeg har også snakket lidt om, at der skulle være en kæmpe stor pool her. Ja, det er rigtigt. Skal vi prøve at gå ud og kigge efter den? En ordentlig kæmpe nedgravet pool har jeg rigtig fortalt Jones der. Amen. Der er den, Jones. Ej, hvor er den smuk. Hvad siger du, Jones? Den er perfekt nedgravet, det kan jeg da godt sige. Jones, det er sygt. Hvad fuck? Altså, det er sådan, at mine tær, de kommer i om morgenen tidlig. Om morgenen, når jeg sådan lige skal sunde mig. Det er jo ikke... Røger! Det er ikke nogen pool. Det er jo sygt, Jones, men ja, jeg kører hjem igen. Du kører hjem igen, nok. Vi ses om 2 timer. Vi er fuldstændig trimmet alle sammen. Vi står her, vi vil lige være ude og tjekke, om bolden den fungerer, som den skal. Vi er selvfølgelig drøjst bolden, så det gør den der. Og nu skal vi ned og have en ordentlig pides. Det er jo sindssygt. Ja, sindssygt. Og han skal have en det største, han skal familiepids til 180 kroner. Og jeg skal bare have en lille børnepids til 20 kroner. Det er sygt. Og Drøjer, han skal have en stor bar konfritter og en familiepizza. Det købte jeg en anden dag. Hvis vi tager halvdelen af konfritteren, så var jeg med til. Så er det resten i køleskabet, så har jeg til 2 dage. Det er smart. Det er et lifehack til, hvis man er alene hjemme og er virkelig dårlig til at være med. Man skal aldrig nogensinde købe farsult eller slikker med sult, fordi man køber altid alt for meget, man kan spise. Jamen, vi sidder her, og vi koger fuldstændig, og kirkeklokkerne de slår i baggrunden. Og prøv en gang lige at se, nu er vi kommet hjem, og vi har endelig fået pizza. Vi har simpelthen puttet isen ned i kogeren, fordi vi koger så meget, så vi har så fået noget is indenbords. Er det ikke et rigtigt lifehack? Det er jo et rigtigt lifehack til, hvis man ikke har nogen isterninger. Men har en sådan lolly. En sådan lolly. Men det smager lidt af faktisk kondi og passion og cola. Det smager faktisk lidt af spiritus. Ja, det gør det faktisk. Prøv at se, min pizza ser helt klart bedst ud. Det er lidt lækkert med løg, jalapenos, kødsovs, alt muligt lækkert pepperoni. Det er lidt lækkert, sådan en mexikansk pizza, en klassiker. Og så har jeg fået sådan en, jeg ved ikke hvad det her det er. Det er noget fra vand, alt godt fra havet, kalder man skinke. Med rejer og skinke. Champignon og oregano. Og så har vi alt muligt godt fra alt muligt andet derovre. Jeg har bare taget den med mest kød på. Amen for det hele, nu er vi lige blevet færdige med at spise pizza, og vores skisæk er fuldstændig fuld, og nu skal vi så til
poolen lige om lidt. Ah, men Jones, er vi klar eller hvad? Nej, det bliver lækkert. Vi er bare for sidestik. Det er pizza. Vi har også bare et lille problem, fordi vandet her, det har været i over et halvt år. Så nu skal vi lige til at tjekke pH-værdien. Så Jones, han har fundet sådan nogle lækkeri sticks frem. Er det så, vi ikke ætser? Det er så, vi ikke ætser, men Jones, ved du hvad? Prøv en gang lige at se. Lilla. Så kigger vi lige, passer dem. Den er ikke god, den skal være nej, OK. Nej, nej, nej. Jeg tror, vi dør. Den skal have været gul. Det her, det er godt nok ikke godt. Nej, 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 nej. Jones, han tror, vi dør, hvis vi hopper i. Jeg ved godt nok ikke lige, hvad vi gør. Jones, hvad gør vi? Sprøjter bare på hinanden med vandpistoler. Vi sprøjter med hinanden på hinanden med vandpistoler. Det er sygt sagt. Jamen, det er vanvittigt. Det har vi sat så og håber på, at Jones han ikke dør. Så ved du hvad, lad os hellere se, når Jones... Så er du sgu i vandet. Hold det op. Det er godt en dyb pool. Det er jeg ikke regnet med. Nå, Jones, hvad skal du til nu? Skal du til badet? Jeg skal bare ned og boble. Jamen, så læg dig der ned og boble, du. Det holder lidt koldt for baderen. Ah, ved du hvad? Det kunne også godt være, at jeg bare skulle til at hoppe i nu, så lad mig hellere komme i. Og ved du hvad, så opdaterer jeg senere, fordi nu bliver det sjovt. Skål, Palu. Skål, Jones, min ven. Det er sat ned med livet. Åh, drøj at stoppe af kameraet og nyde livet også. Vi er lige kommet ned i poolen. Eller lige. Vi er i gang med at puste de her balloner heroppe, Palu. Men hvorfor? Det er fordi, at vi snart skal lave nogle challenges på Røgers kanal, så tjek det lige derude. Der er også kommet en video ud fra en fuldstændig sindssyg dag. Vi ligger her med luftballoner med vand i. Og skinkerne i vejret. Cola, en bold, en yoga, spasserring og lidt lækre vandmadrasser her. Amen, hvor det er lækkert. Det her, det må godt nok siges at være livet. Og så får vi fuldstændig iskoldt vand i. Vand er pt. 35 grader, men med så hurtigt vandslang, den sprøjter iskoldt minus 30 grader vand i. Ja, så bliver det eddermane koldt lige om lidt. En kold omgang. Hvad siger du, Jones? Er det noget med, du stadig tyttebær på ryggen? Jamen altså så, drøjer han har lige givet mig en omgang. Jeg ved sgu ikke, hvad det er. En gang solcreme. Jeg tog det, mand. Og så var gul. Ej, hvor hvid jeg er blevet nu. Fuldstændig hvid, men det var fordi, jeg var så fucking... Ej, må jeg ikke sige fucking. Men folk for sat mig, var jeg jo rød. Det var skrækkeligt. Jeg har været en tur på stranden, og det skal man aldrig gøre. Aldrig på stranden, folks. Aldrig på stranden. Det er sygt noget, du er. Nu skal vi bare lige lægge her og koge i en times tid. Jamen for dagen, jeg er lige nu gået indenfor i køkkenet, fordi jeg tog de her to sataner af nogle svære svin at være med her ned til Drøger og Jones, fordi jeg ligesom vil prank dem med, at de tror, de får et glas saftvand, men det gør de ikke. Og så lige nu, der er jeg først hældt den første heroppe med chili i den her. Nu vil jeg så også lige hælde den anden op. Whoopsi. Og ved du hvad, så gør vi sådan der. Kan okay, der bare lige tilsætte en lille slat vand, så de bare lige ligner, de bare får et lille glas saft. Fordi hvis de kun får sådan en tår der, så kan de måske godt være lidt mistænkelige. Og så siger vi, at det her over, det er mit krus. Og der hælder vi sådan noget rødt saft der lige, fordi så ligner det helt samme. Gør bare lige sådan der. Og nu er jeg kommet over til vandhanen, og det her det er Jones og Drøgers glas, som jeg så hælder i. Whoopsi. Whoopsi. Ej, det er fandme fint det der. Og så får vi dig også lige sådan der. Ah, så er der tre gode glas saft her. Nu skal jeg bare ud og overraske Mufus og resten med, at de får et glas chili vodka, mens jeg bare får et glas saftvand, og de tror, at de også får saftvand. Nu er de eddermame klar, nu vil jeg bare gå ud og overraske dem. Så eddermame vil bare se med her, det her det bliver eddermame sjovt. Hvad så gutter? Man skal huske på her i sommervarmen, der skal man huske at få godt med væske og godt med sukker. Så bare lige lave sådan en lille glas saftvand her, hvis vi vil have et glas. Stark saft, jeg elsker stark saft. Stark saft med lige lidt vand i, du får det der, og du får den der. Stærke sager. Stærke sager, skal vi så lige tage skal i skål? Skal det, plejer man ikke at opblande saft, Palo? Det gør man altså hjemme. Jamen, vi har kun puttet lidt vand i det, nu hvor det er så varmt her. Skal vi sige skål? Skål, og held og lykke med Palos kanal. Og god sommer. God jo, tak. Sommer, skål. Ja. Skål. Palo. Fy for satan. Det er ikke normalt saftvand, det her. Hvad? Det er ikke normalt saftvand, det her. Er det ikke? Nej. Prøv lige at tage en tår der. Føj, hvor er det ulækkert. Nej, tag lortet. Det er en ting, jeg minder mig om, og det er Laurent Omar. Føj for helvede. Ej, undskyld gutter, det må I fandme undskyld. Jeg prank jer. Det er fandme chili vodka, I får. Ej, hvor er det ulækkert. Chili vodka. Det er chili vodka. Det er sådan noget, jeg hader. Ej, føj godt, det ikke var mig det der. Og så fik jeg bare almindelig saftevand. Gjorde ja. Du kunne ikke engang så. Ej, det er dårligt stik. Ej, det var ja, ulækkert. Undskyld. Det må jeg undskyld. Det er godt være, at jeg bare senere skulle gå ind og lave et normalt glas saftevand. Godt, det ikke var mig. Føj for den lede. Men I tog da alligevel meget godt, at I ikke hostede eller noget. Jones han har jo også trods alt en Instagram, virkelig en taber Instagram, så det går da lige. Det er det i hvert fald ikke. Jeg synes lige, vi skal gå ind og følge den alle sammen, hvis det ikke allerede følger den, fordi det er fuldstændig fuld af det. Han lavede sit sidste billede op for 2,5 år siden. Nå, jamen jeg skal sådan set videre. Så nu vil jeg sgu hoppe ind igen, og det lykkedes rimelig godt. De hoppede fuldstændig i den med fulde ben. Eller hvad fanden man nu siger, det er lige fuldstændig glemt. Så god en mand som Jones nu engang er, så mener han mig lige om, at jeg selvfølgelig også skal huske at filme noget til min egen kanal, ikke sandt? Nej, du mener selv om det. Ah, fordi det er bare, det er gaver. Ah, det er gaver. Men lige nu der er vi jo som sagt i gang med at filme en vanvittig challenge til Drøgers kanal, ikke sandt, Drøger? Det er vi. Med 800, eller hvad det nu engang hedder. Millioner. 800 millioner vandballoner, det er jo vanvittigt. Og jeg har selvfølgelig trukket 19, så jeg er den første. For jeg har trukket 19. Jeg har samlet den op for min, nej, det er vanvittigt det her. Som I kan godt se, så er det helt smadret over. Det er fuld
fuldstændig smadrer det hele. Jamen for delen, nu står vi lige herinde og koger, og jeg må godt sige, at det har været en kongedag i dag. Jeg har lige fået min røde lækre trøje på fra Primark til 25 kroner. Det hedder man med billigt, det er ikke sandt, Jons? Trimmede trøje. Trimmede trøje, men det må godt nok sige, at det har været en fuldstændig god dag i dag. Husk nu også lige, at nede i beskrivelsen, der er der link til vores Instagram, så der er også link til Røgers kanal, og måske kommer Cassius kanal også på. Ej, det kommer alt. Det mener hvis vi ej, hvad er mig Kaspers kanal? Det er sygt, det kommer ind på situationen, hvor tilfreds jeg er med dem. Men ved du hvad, jeg var næsten bare til at slutte herfra, fordi det havde om en været sjovt. Og husk nu også lige at like og kommentere, fordi det vil bare gøre mig så fuglen glad. Nu må man jo ikke sige F-ordet der, så jeg siger bare fuglen, eller hvad man nu siger. Skal ja. Det ikke trykke på klokken? Jo, og også trykke på klokken dernede. Hvad er det nu, der siger, Jones? Ding dong, ding dong. Fordi så får I en lille notifikation, hver gang jeg smider en ny video op. Er det kirkeklokken? Det er jo fuldstændig sindssygt. Men hold nu op, den her afslutning, den tager godt lang tid. Vi ses, og tak for den her gang. Bang!